Well, first of all, it's really amazing to see other people dance because they're professional dancers, and it's really beautiful to be a crowd in the beginning and makes you want to join. Jeg har fået begrebet lidt bedre på plads. Det var da rart. Jamen, jeg synes, det er rigtig fedt, fordi det gør jo, at folk ligesom, jeg tror, folk løsner lidt op og ligesom slapper lidt af og stopper op i hverdagen. Fordi fokus lige pludselig er på nogle mennesker, der bare står og laver et eller andet, så man tænker, hov, hvad er nu det? Så kan man ligesom stå og slappe af lige nyde øjeblikket. Det synes jeg er super, super fedt. Bare hygger sig og giver den gas, og der bliver samlet folk om noget. Det er da frisk. Ja. Frisk, helt sikkert. Okay. Vi er i godt humør. Det er sjovt og underholdende, og vi møder en masse andre mennesker, og vi har det sjovt sammen. Så det er et rigtig fedt koncept, vi gerne vil støtte op om. Det var sådan set ret fedt. Alle stod og smilede og klappede. Jeg så også en lille unge, der ikke var meget mere end en halv meter høj, der stod og dansede, og syntes, det var ret sjovt. Jeg synes bare, de er rigtig gode. At de gjorde det i samme takt. Ja, det synes jeg også var godt, ja. Ja, det tror jeg. Jeg synes bare, det er så sjovt. Jeg synes, det er sjovt at kunne grine af folk, når de står og tænker, what the fuck bagefter. Fordi man danser, og der er musik til, og det kan jeg godt lide. I mean, I would join anyway, but if it's meaningful, then I drag 10 more people with me.